smells like Team Spirit. Sømmer det bund, ligesom Jesus på korset. Strammer op som et korset, bare fortsæt. Du kan stadig komme, Forrest run. Kul i din horisont, op på det løbebånd. Ikke tid til at tage en lur over vintre. Der ligger altid en på lur, der sover mindre. De sidste bliver de første, siger de kirkelige. Men de sidste bliver de fucking sidste i den virkelige. For enden af regnbuen er der en pengesæk. Du løber, men nu er regnbuen endnu længere væk. Styr dig forvildet rundt som en agility hund. Måske møder du millionen om et millisekund. Hiv efter vejret, lad være og piv. Løb for dit liv. Du har ikke tid til at nyde turen. Bryd muren. Kom så, løb. Du the running man. Kom så, arbejd for det. Kom nu. Du the running man. Lad mig sætte os ned. Læg røv. Du the running man. Det skal gøre ondt, for det gør godt. Chop. Du the running man. Det er for din egen skyld, og du ved det godt. Kom. Du the running man. Tik-tak, hvad er din taktik? Den lille viser er den store tisser, magtpik. Så lad være at se så parat ud. For der er ikke nogen, der skyder startskud. Og der er ingen målsnor. Andet end at du triller om og chiller i et hul i jorden 6 fod under. Det eneste der er samlet på, for man bliver gammel og grå godstunder. Du kan være en spærser på speed. Styr dig afsted stakerne. Eller bare spacere lige ved siden af løbebåndet. For hvem står efter 12, hvem går kold efter 3 runder. Dem med grov lunde hader dem der lunder. Kom i sving. Så gør vi sådan, når vi løber i ring og køber de ting. Vi løber lige langt, men ikke lige længe. For jorden er rundt, så vi løber i ring. Og det kan ikke blive ved med at gå. Og jeg kan ikke blive ved med at løbe. Så stop op og stå stille. Slut din spurt og slut din blå pille. Det er scary som et klip af Chris Cunningham. Du the running man. Du the running man. On ind, puls, stram panderne. Puls op, væk ned. Du the running man. Du har en liter i dig. Lad mig se den spændings. Drøb. Du the running man. Giv mig 2 mere, bare 2 mere. Har du 2 til mig? Du the running man. Der er en bjørn bag dig, eller et dyr, og der vil spise dig. Du the running man. Run it.